Velkommen, Bent Balser Sørensen fra Station City. Også velkommen til Sonny Kagara. Du er tryllekunstner, men samtidig er du faktisk ret god til i hvert fald at vise, hvordan sådan triktyveri foregår. Yes. Lad os lige høre, hvad er det typisk for nogle situationer, at vi kan blive udsat for triktyveri? Det er i steder, hvor der er meget trængsel. Det er busser, og det er på restaurationer og den indre by, hvor vi er mange mennesker tæt på hinanden. Og så kan man sige, hvordan er det typisk, det foregår? Det kan du måske lige prøve at vise. Jamen, det foregår mange gange sådan, at de arbejder to sammen, og så skubber man lidt forskellige steder. Så man distraherer ikke, men man flytter folks fokus. Så for eksempel, hvis nu det var Bent her, og jeg sagde, hvis du kommer herover, ja, og så bare dreje rundt her. Så jeg skaber noget forvirring, og så har du det godt. Ja, det er fint. Hvad hapsede du der? Du tog hans punkt. Kunne du mærke det? Nej, jeg mærker det overhovedet. Det er godt. Så, og man kan sige, Bent, bare lige for at sige, du er ikke den eneste, der er i dag, fordi du har været godt i gang, ikke? Med os andre, skulle jeg til at sige. Og jeg har plantet lidt. Jeg tror faktisk, at jeg har plantet min visitkort i din lomme. Hos mig? Du har plantet noget også? Lige præcis, ja. Nå, okay. Ja, så det havde du så. Det var i stedet for at stjæle. Men du har også taget noget fra nogle af mine kolleger, ikke? Ja. Kameramanden der, nummer 1. Var det Simon? Hans ur har vi stjålet. Simon, har du bemærket, at du ikke har noget ur? Der gik noget tid. Ej, men det havde du ikke. Så du kan købe det tilbage. Special price. Ja, men altså, det siger jo bare noget om, det er nok ikke nemt, men altså, det er alligevel nemt, hvis man kan finde ud af det. Ja, altså, det kræver noget øvelse. Jeg kunne godt tænke mig at høre, hvad skal man gøre for at undgå at blive udsat for triktyveri? Det, der er vigtigt, det er, at man er mentalt forberedt på, at det kan også ske for mig. De fleste, de tænker, at det sker ikke for mig. Og så har vi bildet os ind, at der er nogle zoner, som er sikre, hvor der ikke sker noget. Og der er faktisk ikke nogen sikre zoner alle steder, hvor man kommer. Det er ikke noget med, når man går ind på en restaurant, at her sker det ikke, og det sker ikke i banken og sådan noget. Det gør det. Det sker alle vejen. Så hvis man er mentalt forberedt, og man tænker sig godt om, sørg for, at man har sine punkter i en aflåst lomme, sørg for, at man har det tæt ind på kroppen, holder fast i sin taske og ikke stiller den fra sig, skiller kort og kontanter ad for eksempel, og eventuelt har sådan en pengekat på maven, så når man i hvert fald langt. Og ikke sin punkt i baglommen. Ja. Nej, som du så selv havde, må man til at sige. Man kan sige, nu er du jo bare tryllekunstner heldigvis, men er der nogen, hvor du siger, at der er et nemmere offer? Nu er vi for eksempel her på Hovedbanen. Er der nogen, hvor du tænker, det ville være det gode offer, hvis du nu skulle være triktyv? Jeg vil sige, at det ideelle sted er, at når folk kører op og ned af rulletrapperne, for der står folk ret tæt, eller i toget eller i bussen, men der står folk ret tæt, men man går ligesom og venter på, at der er det rigtige offer. Så det er ikke alle, man lige sådan kan stjæle fra. Så det er lige så nej, at siger, hun ser let ud henne der, og så kommer man hen og siger, hej, så prikker jeg dig på skulderen og siger, kan du hjælpe mig? Jeg tør overhovedet ikke, at du rører mig nu, fordi så lige pludselig har du stjålet et eller andet. Og så er der måske en af mine kampagnoner, hvis jeg havde sådan en, som nu stikker hånden ned i din taske der, sådan, så alt din fokus er rettet mod mig. Ja, så der kan tit også være flere om det, kan jeg høre. Ja, men altså, disse råd er hermed givet videre. Pas på jeres ting derude, fordi man ved jo aldrig. Og så vil jeg bare sige til Simon, fotografen, her er dit ur. Tusind tak skal I have, fordi I kom her. Velbekomme. Selv tak.